Hørte det kan have været den værulv, som forsvandt nu. Jeg kender det kærlige rumme. Jeg fryser. Kender du kylen? Det er kyselige energier. Det er dæmoner og sådan. Jeg kender nogen ting her. Nogen ting for mig. Til den åbne spisen. Det bor nogen inde i åbne spisen. Kom nærmere med gamlen. Kom nærmere. Kom nærmere, vi skal få kontakt med spøgelset. Det må komme nærmere. Nej, men for helvede, Rashid. Du må ikke komme så nær. Hvor mange gange skal jeg bare sige det? Nu må jeg have kontakten igen. Det er en kvinde. Det er en kvinde, som bor i kælderen. Hvem er du? Sag til mig, hvem du er. Det er din mamma. Men min mamma lever. Det er din mamma, Tony. Nej, hun lever også. Det er din pappa? Nej. Din bror? Nej. Din tvilling? Nej. Din kusin? Nej. Bekendt bekendt? Nej. Nogen på jobbet? Nej. Nogen er for helvede, arbejder med mig. Jeg kender, hvad jeg kender, Tony. Du kan ikke bare stå og se en ny. Hvem er det som et psychic medium? Det er for helvede, jeg, Kirsten Torbjerg. Ikke i dag. Det var altså Tonys farfars far, Torbjørn, som spørgte faderen. Han hedder ikke Torbjørn. Hold kæften nu.